Ej, det står på en syg måde, stativ. Okay, hej hundehoveder. Hej hundehoveder. Det står på en syg måde. Ja, okay. Det er fint. Nu håber jeg, I kan se noget. Ja. Dagens anledning. Anledning, kan man sige det? Ja, det kan jeg godt. I dag skal vi i hvert fald... Prank call. Yes, vi skal, vi skal lave telefonfis. Vi finder en random nogen på kræk. Ja, det er sådan en hjemmeside, hvor du kan finde en... Simon, jeg kører lige ned og hjælper Emil med at starte en bil. Ja, men vi lige vil lave en video. Vi ses. Hej. Så lad os bare... Ej, nu savner jeg mit glas cola. Nå ja, det går jeg også med lige lidt cola med, hvis... Ja. Eller hvis I... På en mandag med, altså. Ja, fuck med det. Ja, vi er så glade for cola. Det smager bare så godt. Men vi skal... Så hvem skal vi ringe til? Jeg ved, skal vi bare finde på et random navn, Mikkel Jensen? Jo, det er faktisk en god idé. Nå, tak. Ej, jo, det er sgu det. Nej, den der tager vi bare. Ja. Skjern. Mikkel står der bare. Okay. Skal vi tage det øverste nu? Ja, 97. Der er 2 numre. Det er sgu det mærkeligt. Tager vi ikke 97? Jo. Nej, men det kan være, der bor 2 i huset. Nå ja. Hvis jeg gerne vil lave skjult nummer en dag, så er det der. Så er det så... Oh shit. Så er det sådan her. Det er skjult nummer. Ja. Og så skal I bare skrive nummeret efter, I har skrevet det. Ja. Det er 97... 35... Ja, der står 35... 31... Der... 88... Sådan. Okay, vi sætter højtaler på. Ja. Hvad skal vi sige? Jeg har fandme ikke fået de pizza, jeg skal have. Oh, ja. Gammel joke. Hallo? Ja? Er det pizza? Undskyld. Er det pizzeriaet? Nej, det er det ikke. Jamen, jeg har ikke fået de pizza, jeg har bestilt. Nej, så synes jeg lige, at du skulle prøve at lade være med at ringe til den forkerte nummer. Det gør jeg så heller ikke med vilje, vel? Kan du forstå det? Hvad fuck sker der? Så ligger jeg bare på. Det var fandme sjovt. Okay, lad os bare finde på et eller andet random nummer igen. Du må godt nok en sur en. Ja, hvad med fandme... Lars Jensen, for eksempel. Nej, ikke Lars, fordi der er nogle af min familie, der hedder det. Nå. Niki. Jeg skal små en brud. Jeg kan ikke holde den inde. Nej, hvad skal du, Sago? Okay, jeg går lige ud og prutter. Sago, gå lige væk. Ja, kan du ikke bare gå derover, så bare lige luften ud? Hvad skal vi så finde på et navn? Det ved jeg ikke. Elias, for eksempel. Sådan, nu har du ud. Sago, bare dæk. Aalborg. Okay. 32. Nej, 23. 32, var det rigtigt? Ja. 20. 37. 7. Hvad stod der der? Nå, 96. Sådan. Lad os bare ringe til lorten. Så skal vi finde på noget nyt. Hvad med... Nej, jeg har bestilt en kasse cola, hvis man kan det. Ja. Vi prøver. Ja. Jeg håber, I kan se nu. Hvor lang tid filmer? 4 minutter, tror jeg, der står. Han tager den ikke. Men jeg tror, vi skal tage 3 mere numre, og så slutter vi videoen. Skal vi ikke aftale det? Jo. Så og hvis I vil se flere af den her, så... skal vi ikke prøve pigenavnen? Jo, hvis I vil have den mere episode, så skal der komme 20 likes. Og Signe, hun er ikke med i den her videoen lige nu, men det er fordi, det er kun nogle gange, hun gider være med i videoen, men hun er stadig lige så meget med i kanalen. Ja. Vi har så godt nok heller ikke sagt, at vi begynder at lave en video, men hvad skal vi prøve? Hvad med... Jan Larsen. Eller Jan Thomsen, jeg kender en, der hedder det. Ja, Jan Thomsen. Jan...
Er det ikke TH? Jo, Thomsen. Der er Jan Thomsen. Bor han i Kolding? Nej. Nå. Okay. Så tager vi skjulnummer selvfølgelig. 60. Hvor er den? Der. 14. Og så 72. 21. Så. Hvor lang tid nu filmer I? 5 minutter. What the fuck? Hallo. Hallo? Hallo? Er det mormor? Ja, hvad for en mormor? Altså dig? Ja, Er det Inge-Lise? nej, det er det ikke. Det er det. Jeg er ret så sikker på, at du er min mormor. Ja, men jeg er mormor, men det er nok ikke til dig så. Nå, det må du undskylde. Du er sgu da også min mormor, for helvede. Jamen, det må du undskylde. Ja, det gør ikke noget. Hej, hej. Hej, for helvede. Du skal jo ikke sige for helvede, det er en sød gammel dame. Nå ja. Jeg kunne fandme bare ikke lade være. Fuck that. Hvorfor det var en dame, der tog den? Ja, hvorfor var det en? Det er fordi, vi tog det der nummer. Nå. Jamen, jeg kan ikke lide at gøre det med de gamle damer, så er det helst være sød. Nå. Hvad med... Nu tager vi Inge... 2 numre mere. Hvad med... hvad fuck er det nu? Hvad for et navn? Der er så mange. Tobias. Nej, hvad med... nej, hvad fuck er det nu? Jan Hal Pedersen. Jan Hal Pedersen. Ej, skal vi ikke prøve? Jeg slår som bøvs. Ej, men Hvad med... Jan Thomsen. Nej, Simon. ja, Simon Thomsen. Slet ikke fordi jeg... Nej, jo, Thomsen Sæby. Ja. Det er ham, der hater vores kanal. Ja, han er sådan en idiot. Lad os finde ham. Simon Andre Thomsen. Nørgade. Det er ham! Det er sgu da. Der. 29. Hvor fanden er den? Der, og så 26. 00. Okay. 91. Ja, der. Og så var det ikke 91? Jo. Så ring op. Må jeg gerne starte med at sige noget? Næste nummer, ja. Næste sidst. Og sige, at vi vil gerne have en lang samtale med dig. Velkommen til telefonsvaret. Fuck. Pis. Så er der sidste nummer. Ja. Hvad med... hvad med... Ej, skal vi ikke prøve at ringe til min mormor? Jo. Skal vi sige? Hav. Nej, så lader jeg altså gerne snakke, når det er min egen mormor. Okay. Mormor? Men må jeg prøve næste gang? Ja, jamen, vi laver sidste nummer næste gang så. Ja. Hallo? Hallo? Hej, er det dig, jeg har bestilt en kasse cola af? Nej. Jo, mormor. Hvad? Hej, mormor. Hvem snakker jeg med? Simon Drejer Larsen. Nå? Hvad er det for noget, du snakker om? Det var bare for sjov. Hvad? Det var bare for sjov. What the fuck? Jeg kan ikke høre dig. Det var bare for sjov. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Hallo? Er det Simon? Hallo? Hvad? Farvel. Du er så langt væk. For satan. Hvad så med... Jeg har et godt et. Torben Pedersen. Nå ja. Nej. Nu pranker vi min papfar. Nej, hvad med Velkommen til voicemail. Okay, Nå. Torben han er ikke telefon ude på søen. Peter Hansen? Nej, ja, Peter Nielsen. For helvede, mormor. Okay, jeg har må jeg teste. Jeg tror, hun sagde for sjov, hun ikke kunne høre mig. 58 50 04
Peter Nielsen, hvor bor han? 24. Wow, Sådan. der er mange, der hedder Peter Nielsen. Kan I se mig? Nå, Jørgen. Gå lige væk, Sako. Skal vi prøve et nyt nummer, og det er fordi det her, det tager vi. Velkommen til voicemail. Vi tager det sidste Nummer. nummer. Jeg har et godt nummer. 40, 52, 35, 44. Højtaler. Ja. Nu laver Kan vi vi sådan. sige- Jeg er ikke på det kaldte nummer. Hallo? The fuck? Så det er din tur til at lave den sidste, så vi skal altså finde en. Vi skal finde en, der gider at tage en karen. Hvad med 20, 19, 08, 30. Spejle af. Nå, hvad var det? Nå, det var den ene, det to. Okay, sidste nummer. Læg. Og, 45, 40, Harry. 58, 64. Prøv at se her. Jamen for helvede. Der er ingen, der gider at Kom nu. Mellemrum. 20, 68, 77, 77. Pedersens vej. Nej. S-T-A-M-M-I-N. Sådan, yes. Nej. Der. Det tænker. Hej, er det FIFA Quack? Yes. Nå, er det FIFA Quack? Hvem ringer? Det gør Det gør jeg sgu da. Men jeg vil bare lige spørge dig. For helvede også. Men Det var fucking irriterende. jeg fandt et iPad-tastatur. Fedt. Okay, vi ses alle sammen. Pro. Jamen altså, det her det var bare sådan en lille kedelig video, synes I sikkert nok. Men tak, fordi I så med. Og vi gider forresten ikke at skrive det der i beskrivelsen mere. Husk at like og subscribe, fordi så plager man bare om subscriber som likes. Det er en dum idé at komme i tanke om, så det gider vi ikke mere. Men tak fordi I så med. Hej hej. Hej hej.